Hej! Vi har fået nogle spørgsmål. Dejlige spørgsmål. Som vi vil svare på. Ja, okay. Det er første spørgsmål. Hvad har jeg weekendplaner? Vil du starte? Ja. Jeg skal til fest. Yes. Jeg skal have besøg af Frejas tidligere ejer i morgen. Og så får jeg besøg af en veninde om aftenen. Ja, og søndag skal jeg så til hundetræning, men det har ikke så meget med alt muligt andet at gøre. Ja. Hvad har jeg lavet med hesten i den uge? Du starter bare igen. Okay, jeg starter igen. Jeg har været ude at ride 2 gange. Ellers så er jeg bare mod. Ikke noget specielt. Spændende. Jeg har været i skoven 2 gange. Det er gået rigtig godt. Og så har jeg bare trænet tricks og hygget. Det har været lidt presset den her uge, synes jeg. Jeg har ikke nået så meget. Er Freja og Lipa ved at lære nogle nye tricks og øvelser for tiden? Og hvilke? Den starter du. Okay. Nye tricks. Jeg ved ikke, om det er et nyt tricks, men jeg er ved at viderebygge neje. Går rigtig godt. Og så det tror jeg egentlig er det lige nu. Ved at få hende til at blive lidt bedre til at gabe og løfte. Jeg er bare ved at viderebygge tricks. Ja. Jeg er faktisk lidt i gang med at lære Lipa at lære piaf. Har I planer om at bygge ud i stallen? Den svarer Julie på. Fordi det er min stald. Ikke lige pt, fordi at vi har ligesom brugt ret mange penge sidste år. Ridebane, og så har vi fået sat vores hus i stand udvendigt. Og så lige nu her efter jul, der er vi har fået renoveret indvendigt, og vi har fået lavet en lille rytterstue, men det er stadig lidt tyst. Det kommer I til at høre mere om. Ja. Men en dag skal vi måske udbygge, eller udvide, det ved vi ikke. Nej. Okay, hvordan har I det? Jeg har det godt. Jeg er sammen med Julie. Ja, det er faktisk ikke så tit, vi er sammen mere. Nej. Jeg har det også godt. Ja. Vi har det dejligt. Yes. Vi har et godt liv. Ja. Vi elsker vores Vi er liv. ikke sådan nogle negative personer. Og vi elsker jer. Ja. Okay. Virkelig, man kan se mit øre. Hvem vi ser op til? Inden for hesteverdenen, ikke? Jo. Laura. Ja. Ej, ja. Vi kan vel ikke komme udenom Ude Lehmann? Vel? Kan vi det? Jeg kan ikke komme udenom Ude Lehmann. Og så kan jeg faktisk rigtig godt, som noget helt andet, lide Lisbeth Sejerskilde. Jeg synes virkelig, hun er dygtig, og hun er dygtig med sin heste, og ja, hendes heste ser bare ud til at have det godt, og det samme, undskyld, hvis det kan høres, det samme med prinsesse Natalie. Jeg synes virkelig, at de omtaler deres heste som venner i stedet for redskaber. Og det er det er nogle gode ting. Altså mig? Ja. Jeg ser op til Blue Horse stalddrenge. Fordi de er ret søde. De er pæne. Ja. De er i hvert fald pæne. Ja. Mm. Nej. Jeg ser ikke op til dem. Ingen Jeg er pænt høj i min hal, så jeg sådan ser lidt ned. Så. Der var der ingen, der forstår det. Nå, Okay. det var min humor. Mm. Okay. Hvem er jeres yndlingsbands sanger? Det er mig selv, jeg er god til at synge. You are not alone. Okay, helt seriøst. The Gap. Jeg er Taylor Swift fan. Og
Ej, det vidste du bare ikke. Så kan jeg godt lide... Jeg kan faktisk godt lide sådan... Der er mange ting, jeg godt kan lide. Der er mange sange. Det er fint. Ja. Hvor lang tid har I været til hest? Det er nok, hvor lang tid vi har reddet. Mm. Ja, det er lige matematik. Ja, jeg kan ikke regne. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Nej, jeg har reddet siden jeg gik i 5. klasse, tror jeg. Og jeg går i 2G på gymnasiet nu. Så kan I selv finde ud af det. Jeg rører lige ved en NG. Laura er kun i 9. Ja. Videre. Undskyld. Hvor lang tid... Hvad? Er det den der? Nå jo, har I en ting eller flere, som I virkelig brænder for at opnå med hestene? Lig ned. Ja. Og bare få en masse gode oplevelser. Mm. Hvor lang tid har I to kendt hinanden? 3 år til 1. februar. Nej. Okay. Har I andre interesser end heste? Drenge? Nej, selvfølgelig har vi ikke det. Ej. Vi er så nogen, som kun har vores heste at snakke. Vi har ikke venner og sådan noget. Okay, næste spørgsmål. Okay. Ting I gerne vil opnå i år 2013. Jeg vil gerne lære. Det ved jeg ikke. Jeg synes, at det skal komme. Sådan. Ja, jeg tænker også bare, at det er noget der kommer. Men jeg stod det opnå. Ja, opnå. Jeg ved ikke, hvad jeg vil opnå. Jeg vil gerne opnå. Det ved jeg ikke. Nej, jeg ved virkelig ikke. Okay. Chips versus kage. Kage. Ej, eller chokolade. Virkelig Chokolade. den er svær. Den er virkelig Chokolade. svær. Chokolade. Det må blive en blanding. Chips kage. Hvad? Er noget, der hedder? Nej, fuck. Kagechips. Ja, Brownie. Noget. Brownie chips. det sagde du virkelig på en sjov måde. Brownie. Nå. Ja. Vand versus mælk. Sodavand. Altså, det kommer an Eller på. sprut. Om morgenen, der er det faktisk rigtig dejligt med mælk. Men ellers er det ikke så tit, jeg drikker mælk. Mit hår, det ser virkelig stort ud. Ja, det er Lauras. Er fjordheste det bedste? Ja. Nej. Jo. Nej. Det er så der mig og Laura, vi er meget uenige. Ja. Det nytter ikke noget at diskutere det her. Nej. Jeg synes, Julia er det bedste. Nå. Julia, skal dig og Freja måske engang starte springstjerne? Ja. De vinder. Nå, okay. Hvis alle var hippier, ville der så være fred? Nej. Nej. Fordi hvis alle de var hippier, så ville alle gå rundt og være misundelige på hippietøjet. Ja, næste spørgsmål. Okay. Bid eller uden bid? Det har vi ingen kommentar til. Nej. Blev I skuffet der? Okay. Hvor gammel er Libia? Gæt. Ej, hun er 6. Freja er 7. Det gad hun ikke vide. Nå. Og så fik vi sådan et spørgsmål sådan ved siden af. Ja. Og det er, hvordan det går med vores flirts. Og det gider vi ikke svare på. Ja. Det klipper vi. Hej. Hej.
Okay. Efter vi har set den her film, så vil jeg lige sige undskyld over, at jeg er så overgivet. Ja. Sådan er jeg ikke normalt.